Okay, det første vi skal fortælle om, det er kateterne. Vi har den første katet her, eller en af kateterne, den hedder B, og vi har den anden katet heroppe, der hedder A. Over for dem, over for A, der er der den vinklede side A, som er skrevet med stort for, man kan kende forskel på dem. Og over for B, der er der skrevet med stort B, så man kan kende forskel på dem. Vi har også hypotenusen, som er C heroppe, som altid skal være over for den retvinklede, eller det retvinklede hjørne i trekanten, som er hernede. Og der har vi også vinklen, der hedder C med stort. Vi har A er lige med 3, B er lige med 4, og vi skal finde C. 3 igen plus 4 igen er lige med C igen. 9 plus 16 er lige med C igen. Og kvadratopbrødet A25 er lige med C. 5. C er lige med 5. Eps. Så tager vi den anden regnestykke. A er lige med 5. Vi ved ikke hvad B er, og C, vi ved C er 12. Så C i anden minus A i anden er lige med B i anden. 12 i anden giver 144 minus 5 i anden giver 25 er lige med B i anden. Og 144 minus 25 giver 119 er lige med B i anden. Og 119 i kvadrat opbrud er lige med B. Og B er lige med 10,9. Så tager vi den sidste regnestykke. Vi skal finde A. Vi ved at B er 8, og C er lige med 10. Så C i anden minus B i anden er lige med A i anden. Vi ved at C i anden er 10 anden, og det giver 100. Minus 64 er lige med A i anden. Og 36, 100 minus 64 giver 36. I kvadrat opbrud er lige med A. A er lige med 6. Det næste punkt vi når til, det er hvad man kan bruge Pythagoras til i virkeligheden. Og hvis en landmåler han har, og det har vi så valgt at bruge et landmåler, ja, men hvis man skal lave til et hus, det er meget upræcist tegnet, men det er bare en skitse. Og han ved at den her væg skal være 3 meter, den her skal også være 3 meter, den her skal være 4, og den her skal også være 4, for det skal stå lige. Så ved han, at den her vinkel op, den skal blive 90 grader. Og det kan han ikke bruge en vinkelmåler til, for så kan det være, at det bliver alt for upræcist, og så vil huset måske styrte sammen på grund af blæst. Så det han gør, det er, at han tager de 4, opløfter dem i anden, det er 16, og de 3 herover opløfter dem i anden, det er 9, jeg siger 9 plus 16, det er lige med 25. Når han har 25, så ved han, at hvis han har delt den op sådan her, så er den linje, jeg lige har tegnet op her, den er kvadratroden af 25. Kvadratroden af 25, det er 5. Og så ved han, hvis han tager en snor, og tager den 4 meter den her vej, 5 meter herned og 3 meter herop, og stopper den herop præcist, så ved han, at den der vinkel, der er herop, den vil altid blive vinkelret og være 90 grader. Det var det.